Du har jo overhovedet ikke nogen undervisningserfaring, vel? Nej, ikke rigtig. Men hvorfor Grønland? Er det pengene? Altså, jeg har ingen børn, jeg har ikke noget, der binder mig. Og så er det nu eller aldrig for at komme på sådan et eventyr. 新米先生が着いたのは世界一大きな島グリーンランドの人口わずか80人の小さな村チニツキラーク。Velkommen til. Jo tak. Til den nye hjem, i det hele taget til Grønland. Jeg hedder Anders Hvidegård. Ikke glad for jer eller et eller andet, altså. Hvordan ser det ud? Ej, vi bliver nødt til at bestille det til statiner. Altså, hvis det her fortsætter, så tager jeg hjem til Danmark. Jamen, hvad har du forventet, før du kommer hertil? Det her, det er Grønland. Ej, der er ni. Ej, der er det, der er mere grammatik i. På hundeslæde, men det er vigtigt for Assa at komme i skole. I nu tog det tak til det, siden jeg er der med. Ej, der var der et din hjerte bare. Et din hjerte, det er meget nok et dum. Jeg forstår ikke. Der er der pudding, ja. Der er der pudding, ja. Hvis I ikke må tage det. そこにはしなやかに力強く生きる人々のシンプルだけど豊かな暮らしがありました。北の果ての小さな村で